morgen. Så sender vi live her fra Herlev Hospital. Det er endnu en dag med faglig møde blandt sundhedspersonalet og sygeplejersken. Som de andre dage er der mødt folk op fra forskellige fag og brancher for at støtte op om sygeplejerskernes kamp for ordnet forhold. Endnu en gang er der kaffe og boller. Der er også kommet en lille flok pædagoger for at vise støtte og opbakning. Flere kommer til. Thank you.
Samlingen bliver ved med at vokse. Nu kommer bliver stormfanerne delt ud. Der er god stemning. Og et stærkt kollegialt sammenhold blandt de fremmødte. Jernbanearbejdernes landsklub er også troppet op. Den der med faner. Jeg tror, der bliver sagt godmorgen. Godmorgen alle sammen. Kan vi gøre det som de andre dage, hvor vi spreder lidt ud? Vi ser os bare falde og komme ud og stå i en dejlig rundkreds. Og så vil jeg bare sige, så kan vi komme ind en gang. Og så er det selv. Dag i dag kommer det at være som de andre dage, så kommer det en tale også. Og så får vores FDR lige lov til at sige et par ord. Og efterfølgende skal vi lige klappe Christian i gang, som skal stå i liveparken fra klokken lidt over 8. Og den vores sag. Så skal vi lige klare ham godt i gang. Men herfor, så sender den. Så er der fint besøg fra DSR. Godmorgen. Jeg hedder Christine Robin, jeg er formand for sygeplejerskerne, og her står for fællesmidler, eller jeres fællesmidler, Susanne, Sara og Silja. Jeg skal, komme fra Dansk Sygeplejeråd, og vil fortælle jer, at vi i den grad står freden, som I har, og som tænder an til de her aktioner. Og jeg er nødt til at sige, at Dansk Sygeplejeråd bekræftes tager afstand fra det og anbefaler, at I vender tilbage til arbejdet. Men jeg vil sige noget mere, og det er, at i går får jeg at vide, at arbejdsretten nu rammer til i forhold til forløbet i arbejdsretten og er meget tæt på at give Dansk Sygeplejeråd en organisationsbund, det der hedder en organisationsbund. Fordi de er der, hvor de siger, at det her er så systematisk, at vi har et ansvar. Og det vil sige, at vi risikerer at betale en bøde på et sted mellem 20 millioner og op til måske 50 millioner. Og det er tal, der ikke kan sige for sikkerhed, men i hvert fald et 2-siffret millionbeløb.
Og hvis vi skal betale det, så er det jo jeres penge. Det er jo medlemmerne, jer der er medlemmer i hvert fald. Det er jeres penge, som der skal betales, uden at vi umiddelbart i hvert fald får noget som helst igen i forhold til det. Og den kunne vi i hvert fald meget hellere tænke os at bruge, så vi er stærke i forhold til kommende overenskomstmæssige konflikter. Så her i dag er der ikke så meget, altså nu er vi også sådan at det, men det er en klar opfordring til, at det her på landsplan stopper, og en opfordring til, at hvis I kender til, at man vil fortsætte det her andre steder, så er vi der, hvor Dansk Sygeplejeråd, og det er jer, det er jo os, der drager til ansvar med et meget stort millionbeløbsmøde. Så det var vigtigt for mig at sige det til jer, og ellers, ja, så må I have en god dag. Tak for det. Tak for det. Gør bare deres arbejde. Nå, når det er sagt, så vil jeg også komme til for en personlig holdning er, at gør deres arbejde, det siger velkommen til, men at komme med trusler op og frem på arbejdsmarkedet er trods alt bare trusler, vi ved ikke, hvad der er sket, og i sidste fag, så er det altså bare penge, vi kæmper for noget, der er meget vigtigere. Så jeg synes, vi fortsætter med det her. Hvis ikke det gik klart igennem, kan man følge med på radioen. Det er lidt uklart, hvilken radiokanal det er på, men der kommer en talsperson igennem live her lidt over 8 ude fra arbejdsnedlæggelsen. Derudover så fortalte repræsentanten fra Dansk Sygeplejeråd, at arbejdsretten nu truer med at give DSR en organisationsbod. Man kan altså se, hvordan det her system fungerer, at man bliver pålagt boder og økonomisk straf for at kæmpe for ordentlige arbejdsforhold. Lige så snart, at det er blevet trumfet igennem ved lov. Men som der blev sagt fra talerstolen, så kæmper sygeplejerskerne her for noget, der er langt vigtigere end bare penge. Og det blev mødt af store bifald. Forsamlingen er vokset gevaldigt her til det faglige møde. Og ligesom de andre dage er der opbakning fra forskellige faggrupper og fag. Der er faktisk mødt endnu flere op end de andre dage. Støtte for patienterne og pårørende. Og foderne.
Solen skinner her på det faglige møde foran Herlev Hospital. Og der er god stemning, på trods af truslerne om både til de enkelte sygeplejersker, men også altså truslen her om organisationsbåd fra arbejdsretten. Det lader ikke til, at det har rokket ved de fremmødtes holdning og kampvilje og sammenhold.
andre dage er SUF kommet med kaffe og morgenboller for at vise deres støtte. Men i mellemtiden, så kan vi jo lige sige lidt hurtigt hovedregning med de 50 millioner, vi får i båd. Med 55.000 medlemmer i DSR, det giver ca. 909,99 kr. Per mand. Jeg tænker, jeg betaler i hvert fald gerne en tusindmand for at gøre det her og for at råbe regeringen op. Så vi skal ikke blive så skræmt, at de her beløb, der florerer. Ja. Bliver der sendt live i radioen herude fra det faglige møde ved Herlev Hospital. Før der blev der takket til alle de fremmødte støtter. Patienterne, pædagogerne, tømmerne, murer og murarbejdsmænd, jernbanefolk, betonere og sågar en gruppe fra Grækenland. Den her kamp er altså noget ud over grænserne, og solidariteten strømmer ind, både på tværs af fag, men altså også hen over landegrænser. Ja, det er meget.
Som man kan se, er der altså et rigtig stærkt fremmøde igen i dag. Det er imponerende. At se det stærke sammenhold. Og kampviljen for ordentlige arbejdsforhold. Som der hersker her. Og på mange andre steder. Rundt omkring i landet. På hospitalerne. Og i sundhedssektoren generelt. Det er stærkt. Så er der fotosession. Jeg kommer fra jernbanearbejdernes landsklub, og
Vi har fulgt jer lettere, og vi har støttet jer så godt vi kan. Vi er jo ramt ligesom jer med alle mulige skæve arbejdstider, alle mulige idéer om, at vi skal løbe stærkere. Så det håber jeg fandme ikke, eller i hvert fald I stopper med, så det er jo et forbillede for os. Og så kan vi jo lære jer, ja, det vil være dejligt. Jeg synes, I er super, super seje, og jeg synes, at når I får at vide i dag, nærmest lidt, at nu skal I holde lidt op, fordi det er rigtig, rigtig dyrt, så synes jeg bare, at I skal bruge høreværn på, og så sige ja. Det kan da godt være, at det bliver rigtig, rigtig dyrt, men det er fandme nede med også dyrt, hvis I fortsætter med at arbejde, som I gør nu, og bare pakker med og går hjem, fordi hvad fanden skal I så gøre? Så i overmorgen, så er der ikke flere sygeplejersker, så falder jeg ud på skidtet, men det er det, jeg så gør. Så nej, vi støtter jer fuldt ud, og vi har stor forståelse på det. Og vi har tænkt os, hvis I går hele vejen, så støtter vi jer hele vejen. Så fortsat tage det her en god gang. Det var en kort solidaritetserklæring fra Jernbanearbejdernes Landsklub. Omkring at de vil bibeholde støtten lige meget hvor langt sygeplejerskerne vælger at tage den. Thank you.
Thank you.
gør os da klar til endnu en tale her under det faglige møde. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I har taget så godt imod os de seneste par dage. Mit navn er Freja, og det her det er Ina, og vi kommer fra organisationen Socialistisk Ungdomsfond, som er en ungdomsorganisation, der samarbejder med Enhedslisten. Og vi vil gerne sige et par ord om, hvorfor at vi er kommet med te og kaffe og boller til jer i løbet af de sidste par dage, og hvorfor vi gjorde det samme for jeres kollegaer på bedre. Ja, vi kører lige sådan en god skifteting her. I 2008, under velfærdsprotesterne, der var jeg med min pædagogmor på gaden for første gang. Og det er ligesom den første store velfærdsprotest, som jeg kan huske. Dengang der fik pædagogerne og sosuerne og sygeplejerskerne og rigtig mange andre grupper i den offentlige sektor at vide af den daværende statsminister Anders Fogh Rasmussen, at de var en gruppe socialistiske ballademager, som kæmpede for alle mulige urealistiske ting. Og det kan man faktisk sige, at var en af de ting, der faktisk var med til at påvirke både mig og Freja til den dag i dag, at være nogle socialistiske ballademager, som prøver at gå rundt og faktisk ændre nogle ting her. Man kunne håbe, at nogle af de problemstillinger, som blev rejst der tilbage i 2008, at den her kæmpe protest faktisk havde hjulpet lidt på det, men det gjorde det desværre ikke dengang. Så går vi fast forward til år 2018, og på det her tidspunkt er både Ina og jeg ansat i den offentlige sektor. Jeg arbejdede på en skole, og Ina arbejdede i en børnehave. Og vi var ansat på en såkaldt 0-timers kontrakt. Det betød jo selvfølgelig ikke, at vi arbejdede 0 timer. Tværtimod så arbejdede vi mellem 30 og 37 timer hver uge. Vi arbejdede fuld tid. Men fordi vi var ansat på en 0-timers kontrakt, så havde vi bare ikke ret til løn under sygdom. Og vi var også fyret hver eneste gang, vi fik fri, og genansat hver eneste gang, vi mødte ind på arbejde dagen efter. Så det var jo sjovt. Både en og jeg oplevede, da vi arbejdede på skoler i børnehave, at vores kollegaer var alt for presset. Opgaverne var for mange, og de faglærte kollegaer var for få. Det betød også, at jeg som vikar blev sat i en situation, hvor jeg skulle håndtere børn i krise, som jeg havde ingen forudsætning for at hjælpe og for at håndtere. Det betød faktisk også, at jeg konkret i en sommerferie blev sat til at lægge vikarskemaer som vikar. Når I protesterer over jeres arbejdsforhold her på Herlev Hospital, når I ser ord som dobbeltvagter, sygemeldte kollegaer, stress, dårlige forhold for borgere og patienter, så er det faktisk ord, der ikke kun beskriver jeres arbejdsforhold, men også arbejdsforholdene for mine gamle kollegaer. Og for alle pædagoger, jordmødre, uddannelsesvejledere og ansatte i din opgave. Og det er en af grundene til, at vi står her i dag, at I lige nu protesterer mod konsekvenser af om 10 års nedskæringer, som rammer alle offentlige ansatte og brugere af den offentlige sektor hver dag. Og når I står her, så gavner det både Ina og mine gamle kollegaer og de børn, vi arbejder med. Men det gavner filmer også de gamle på plejehjemmene. Det gavner fødende. Det gavner alle, der har et barn i folkeskole eller et forældre på plejehjem. Alle, der bruger den offentlige sektor, står jeg kæmper her for i dag. Oplevede vi også, hvordan det var at være i en arbejdskonflikt, hvor at ens fagforening desværre ikke rigtig har ens ryg, så meget som man kunne håbe, at den havde det. Vi oplevede konkret som 0-timers ansatte, at vi lige pludselig opdagede, at på trods af, at der var konflikt, på trods af, at vi begge to var medlem af vores overenskomstbærende fagforening, at så var vi ikke berettet til strækkegodtgørelse, fordi at det kan godt være, at vi arbejdede 37 timer, men der stod jo på vores kontrakt, at vi arbejdede 0 timer, og det var det, de regnede vores strækkegodtgørelse ud fra. På det her tidspunkt følte både Freja og jeg en enorm afmagt, en enorm frustration over fagforeningerne. Og i virkeligheden lidt pointen om, altså, hvad er det så, den kan? Hvorfor er det så, hvorfor er det, som det er der?
Men I viser her, at handling er muligt, ligegyldigt om man har fagforeningsopbakning eller ej. Men altså, OK18 led jo til noget, og det synes jeg også er lidt vigtigt at snakke om i den her sammenhæng, og det er nemlig en ligelønskommission. Men vi prøvede lidt, da vi brainstormede lidt over den her tale, så snakkede vi lidt om, hvad der egentlig var kommet ud af den ligelønskommission, og det kan vi ikke rigtig huske, men ligeløn var det i hvert fald ikke. Så kom corona for lidt over halvanden år siden. I var frontpersonale, og I blev kaldt velfærdshelte. I fik klapsalver, og det blev tydeligt for enhver, at I varetager en af de vigtigste funktioner i vores samfund. På trods af, at I har fået at vide fra borgerlige politikere i årtier, at jeres arbejde, det er jo ikke det arbejde, der skaber værdi. Det er jo dem ude i det private, der skaber værdi. Under corona, så blev det tydeligt for enhver, at jeres arbejde er filmet noget af det mest værdifulde og vigtigste, vi har. At forudsætningen for, at vores samfund kan køre rundt, det er jeres arbejde. Men på trods af, at I blev kaldt, I var frontpersonale, og der var dobbeltvagt på dobbeltvagt, så fik jeg at vide, at der var ikke nogen bonus, og I måtte vente til overenskomstforhandlingerne med at få tak for jeres arbejde. Så kom overenskomstforhandlingerne, og endnu en gang fik jeg at vide, at der ikke var ordentlige penge til lønstigninger, og der ikke var ordentlige penge til ordentlige arbejdsforhold. Alle fagforbundene, de opfordrede til at stemme ja, og I havde som den eneste større faggruppe mod til at stemme nej, endda to gange. Og det vil vi gerne sige tusind tak for. Tak for at være modige, tak for at være insisterende, tak for at være inspirerende, og tusind tak for at blive ved med at tage kampen her. Og I tog kampen. I strækkede, og I strækkede i hele to måneder. I blev i det store hele ignoreret af regeringens politikere, og også ignoreret af mange medier. Da I så opskalerede strækken, og sommerferien var slut, og EM i fodbold var forbi, da strækken blev lidt for omfattende og har været lidt for længe, så valgte regeringen så at gribe ind. Den selv samme regering, som jo også sætter den økonomiske ramme, som regionerne og kommunerne forhandler ud fra. Regeringen stoppede jeres strække, og man kunne godt tro, at de tænkte, at så ville I bare gå pænt tilbage på arbejde. Men nu står I her. I viser, at arbejdsgivere ikke bare kan forvente fleksibilitet og dobbeltvagt for dobbeltvagt. At forudsætningen for, at I kan gøre jeres arbejde, er tid, trivsel og faglighed. At man ikke kan kalde jer coronahelte den ene dag, for så at års tid efter underminere jeres arbejdsrettigheder. At når regeringen den bryder ind i en strække, så skal den forvente modstand. Og I viser patienterne, at I kæmper for dem og deres sikkerhed. I viser jeres kollegaer, at modstand er faktisk muligt. Og I viser alle, der arbejder i den offentlige sektor, at det er slut med at være de pæne, fleksible piger. I inspirerer så mange, og det er derfor, at den her protest den har spredt sig, og at den stadig spreder sig. Vi lover så til gengæld, at så længe at I kæmper, og jeres kollegaer rundt omkring i landet kæmper, så skal vi nok stå op for at djævlen får sko på og lave kaffe og bage boller og være her og støtte jer konkret. Vi er også i gang med at arrangere en støttefest for at indsamle til den bod, som I bliver pålagt. Sidste gang vi holdt en støttefest, der indsamlede vi 10.000 kroner. Vi prøver at gøre det lidt større og lidt vildere nu, sådan at det ikke kun er jer, der kommer til at dække jeres tab. Så I kan trygt sige til jeres kollegaer, både her på Herlev, men også rundt omkring i landet, at I ikke er alene. Fordi der er masser af folk, som vil støtte jer, der vil gøre alt for i deres magt for at få den bod og den tabte timeløn tilbagebetalt. Og det betyder også, at når at der står DSR-repræsentanter og truer med bodet i 2-cifret millionbeløb, så hjælper vi gerne med til at indsamle til det. Men det er også endnu vigtigere at understrege, og husk på, hvorfor det er, at arbejdsretten truer med den her bod. Det er fordi, at jeres protester virker. Ikke? Så vi håber, at I vil holde. Så vi håber, at I vil holde, fortsætte kampen og holde gejsten højt. Og at I kommer ikke til at kunne mærke en forskel i morgen, desværre.
men I skal vide, at det I gør lige nu, det er med til at skrive Danmarks historie, og I skal vide, at det rykker holdninger, og det skal I fandme være stolte over. Så tusind tak, fordi I har taget så godt imod os, og god kamp. Her var der to taler lige rap af hinanden. En tale fra Socialistisk Ungdomsfront og en støtteerklæring fra glasarbejderen Bent fra Esbjerg, som har valgt at donere penge på vegne af klubben, hans klub, til sygeplejerskerne og deres kamp. Nå, nu nærmer vores arbejdsnedlæggelse sin ende, desværre. Nå, men det er da også meget rart i en normal hverdag igen. I hvert fald for mig og Christians vedkommende, så har det været noget rutsjebanetur. Det har ikke været sjovt, men det har åbenbart været nødvendigt, og det kan jeg se på opbakningen. Der er også mange andre, der synes, at det synes jeg er rigtig fedt. Jeg har aldrig nogensinde været så nervøs, som jeg var mandag morgen klokken 8:30, og så kunne gå op til chefen og sige, nu går jeg, og så vidste jeg ikke, om der stod 10 eller om der stod 100. Så da jeg kom ned og så 100 mennesker nede, så var det bare fantastisk. Tusind tak. Og jeg er imponeret over alle de andre arbejdsgrupper, der er kommet, altså pædagoger og sosu-ansøgere og sosu-ansøgere og sosu-ansøgere og sosu-ansøgere. Det er fantastisk, og tusind tak for det. Det er med kæmpe hånd. Jeg har sagt det her mange gange før, fordi det er en fælles kamp. Det er ikke bare sygeplejerske alene, det er ikke sosu-ansøgere alene, det er ikke pædagoger alene. Det er for vores allesammens skyld, det er for vores patienters skyld, det er for vores børns skyld. Det er simpelthen for alle, og det kan ikke siges nok gange, det her. Inden vi alle sammen går hver til sit, så synes jeg, det kunne finde med sidste fællesspiller. Så hvis vi kan samles foran Herlev i en stor gruppe med støtter og banner foran. Thank you.
Spillet denne omgang. Så takker vi af herude fra. Så smukt.